Nu skal I sætte de her masker tilbage på pinden. Og det gør ved at tage pinden igennem alle maskerne sådan her. Og sørg for, at I får sat alle maskerne på pinden. Og det gør jeg rundt hele omgangen. Og så bagefter så kan I trække den her tråd ud gennem maskerne. Nu har jeg sat alle maskerne på pinden, og jeg kan trække den her tråd ud. Sådan her. Og så skal jeg samle masker op. Og så finder jeg min garnnøgle og enden på mit garn. Og jeg vil gerne have, at der er sådan en lille lang ende her. Og så holder jeg garnet med den her hånd. Og så skal jeg samle masker op. Først i det her hjørne mellem de her masker og de her masker, som jeg slog op til ærmegab. Så cirka her. Så jeg tager min højre pind og stikker den igennem en maske her. Sådan her. Og så henter jeg tråden. Det kan godt være lidt besværligt at hente den første maske. Men jeg henter tråden. Ud igennem her. Og så kommer tråden på pinden, og så har jeg samlet en maske op. Og det gør jeg så også i de masker, jeg slog op til tidligere. Bare tager pinden igennem, henter tråden og ud igen. Og på den måde så samler man masker op. Og det er vigtigt, at man samler præcis det antal masker, som der står i opskriften, plus i det her hjørne. Nu har jeg samlet op det antal, som jeg skal i min størrelse. Og det så nu kan, det er jo bare at strikke videre her på de her masker. Så jeg strikker videre her, og så strikker jeg ret indtil jeg kommer til en maske inden de masker, jeg har lige samlet op. Nu har jeg strikket ret indtil den sidste maske før de her masker, som jeg samlede op. Og nu skal jeg lave en indtagning. Og det her gør man for at undgå hul ved ærmegabet. Så nu skal jeg strikke den her maske sammen med den her første maske, jeg samlede op. Og det gør jeg ved at tage min højre pind ind i begge masker. Ligesom jeg skal strikke en maske ret, men jeg gør det i begge maskerne. Og så henter jeg tråden og ud igen. Og på den måde så har jeg strikket 2 masker til en maske. Jeg skal lige stramme lidt i den her. Og så strikker jeg så mange masker, som der står i opskriften. Og jeg placerer min maskemarkør. Og strikker igen. Og jeg er igen kommet til den maske, jeg samlede op i hjørnet. Og den skal så strikke sammen med den første maske, der var til hvile. Og igen strikker jeg bare de 2 ret. Sådan der. Og nu kan jeg bare strikke ret i så mange omgange, som det står i opskriften. Nu har jeg strikket ret så mange omgange, som der står, og jeg skal strikke rib. Og jeg skal gøre det på en anden pind, så jeg vil tage min maskemarkør af, og så vil jeg strikke maskerne over på den anden pind, samtidig som jeg strikker rib. Så jeg bruger bare den anden pind her til at strikke en ret, efterfulgt af en vrang, derefter en ret og en vrang. Og sådan vil jeg blive ved at strikke hver anden ret og vrang i så mange omgange, som det nu står i opskriften. Og når jeg har strikket alle maskerne på pinden, så sætter jeg bare maskemarkøren på igen, og så strikker jeg så mange omgange, som der står. Nu har jeg strikket rib i så mange omgange, som jeg skal, og så skal jeg lukke maskerne af. Og det gør jeg ved at først strikke 2 masker efter det her ribmønster. Så bruger jeg min venstre strikpind til at løfte den første maske over den anden.
Så jeg tager min venstre strikpind ind i masken og løfter den over den anden maske, mens den maske forbliver på min højre strikpind. Så strikker jeg en maske mere. Så tager jeg min venstre strikpind igen og løfter den første maske over den anden. Og sådan bliver jeg bare ved hele omgangen, indtil jeg har lukket alle maskerne af. Nu har jeg lukket alle maskerne af, og jeg har den sidste maske tilbage på pinden. Og den laver jeg stor. Og så kan jeg bryde garnet. Og så trækker jeg den her tråd igennem den her maske. Og strammer til, og så er jeg lukket af. Det sidste step, det er at hæfte de her ender, der er opstået, mens man strikkede. Og til det, så skal man bruge en ølnål. Og for at hæfte enderne, så skal man gøre det på indersiden af t-shirten, så man ikke kan se den. Så det jeg gør, det er at tage tråden igennem ølnålen. Så kan man se sådan her i ribben, at der er sådan et lidt mellemrum mellem her. Så jeg plejer tit at folde dem lidt sammen og sy igennem på den her side. Sådan at det bliver lidt samlet her. Og så vil jeg sy tråden lidt igennem de her masker. Og sy lidt ned, så den ikke er så tæt på kanten. Sådan her for eksempel. Og så når man er kommet herned, så kan man tage og lave sådan en løkke. Det er som at sy den, men ikke tager tråden helt igennem. Sådan her. Og så tager jeg tråden 2 gange i den her løkke. Og så kan jeg nemlig stramme til. Og så vil jeg få en knude. Det er meget vigtigt, at den bliver strammet ordentligt godt til. Og så laver jeg bare, slår jeg en almindelig knude. Og så bryder jeg garnet. Og så er tråden hæftet, og man kan ikke se den på forsiden.